En 19 meter lang minus 20 graders fryser, det er kernen i Danmarks nationale biobank. En stor del af de ca. 7 millioner prøver, banken råder over, opbevares her. Robotter sørger for, at de sættes på rette hylde, så de er lige til at finde igen, når der er brug for dem til et forskningsprojekt. Ved minus 20 grader gemmer vi DNA-holdigt materiale, ren DNA, blod, altså buffycoat, celler, som indeholder DNA, og så PKU-kort fra nyfødte, som også blodprøver, som også indeholder DNA. Herinde ved minus 80 grader lærer vi primært serum- og plasmakomponenter fra blodet, som indeholder antistoffer, diverse biomarkører osv. Det er simpelthen fordi, det er her, de holder sig bedst. De bliver nedbrudt hurtigt ved højere temperatur. Derfor lærer vi dem ved minus 80 grader. Ja, i de her nitrogentanke, vi ser omkring os, der opbevarer vi prøver til meget langtidsopbevaring, fordi det er en god temperatur, og materiale kan holde sig meget lang tid. Vi opbevarer også celler eller vævsprøver. De har bedst ved at blive opbevaret så koldt som muligt her i flydende nitrogen ved minus 196 grader. En del af prøverne kommer fra laboratorier på Statens Serum Institut, hvor Danmarks Nationale Biobank er placeret. Andre kommer fra store forskningsprojekter rundt omkring i landet. Disse er fra Kræftens Bekæmpelses forskningskohorte Kost, Kræft og Helbred Næste Generation, som har valgt at opbevare prøverne her. Det har vi gjort af flere grunde. Den første grund er, at det skal være en national ressource, som alle forskere i Danmark kan trække på. Det næste er, at der er automatiserede systemer i den nationale biobank, som gør det meget nemt at samle prøver op og dele ud, også udpositionere for de enkelte prøver. Og det tredje er, at vi får lavet nogle analyser up front, altså med det samme, og det har vi også mulighed for at gøre i et samarbejde med den nationale biobank. Prøverne afpipetteres og fordeles i små rør af robotter som den her, så flest muligt forskningsprojekter kan få gavn af det værdifulde materiale. Udover det par hundrede friske prøver, der hver dag afpipetteres her, ligger der millioner af gamle prøver, hvoraf nogle stammer tilbage fra midten af sidste århundrede. Prøverne har, indtil biobanken blev oprettet, ligget lokalt i frysere på hospitaler og forskningsinstitutioner i hele landet. Også disse prøver afpipetteres og sættes på plads, så det fremover er nemmere for forskere at finde frem til netop det biologiske materiale, der kan være guld værd i lige præcis deres forskningsprojekt. I og med, at vi har dannet det totale overblik herude i Danmarks Nationale Biobank, vil man kunne bruge både nye indsamlinger og ældre prøver til at lave meget store befolkningsstudier. Man kan søge på meget specifikke diagnoser, og vil kunne finde et robust materiale på grund af, at vi har så mange prøver. Derudover vil mange af de historiske prøver kunne blive brugt til at finde forskellige sygdomsforløb igennem generationer, fordi vi kan have prøver fra et individ og vedkommendes forældre og bedsteforældre samlet, og derfor kan man følge familietræet og afligheden af forskellige sygdomme.